som regel får man altid sådan lige den der, uha, hold da op. Hvordan er det ikke voldsomt? Er det ikke hårdt? Og så kan jeg jo sige, det er det bedste job, der findes, synes jeg. Jeg er jo vokset op i et musikerhjem, et kunstnerhjem, og har spillet musik hele mit liv. Men jeg har også altid tænkt, jeg er glad for at arbejde med mennesker. Og så tænkte jeg, sygeplejefaget, det åbner virkelig mange døre. Og så blev jeg rigtig, rigtig glad for det. Og så var jeg jo så heldig, at jeg kom i praktik på neuro- og traumaintensiv. Og det var virkelig, altså, spændende. Og jeg fik en rigtig, rigtig god vejleder. Og jeg lærte utrolig meget af hende. Hun var sådan lidt, jamen, du skal da på intensiv. Og jeg tænkte, Intensiv sygeplejerske, det er en 2-årig specialuddannelse, som man ligesom ligger oven på den erfaring, man har i forvejen som sygeplejerske. Det er sådan en praksisuddannelse, hvor man har et teoriforløb, hvor vi bliver undervist af både læger og andre intensiv sygeplejersker. Så har man nogle forskellige praktikker, hvor man kommer ud på andre intensive afsnit, og så afslutter man med at skrive en opgave. Man kan sige, at kriteriet for at være på intensiv er, at man ikke kan forsvare sin egen luftveje. Jeg kan ikke bare lige gå. Vi har jo lagt patienten i en seng og har intuberet patienten, og vedkommende sover, og jeg har taget over på blodtryk og puls og nyrefunktion og lunger. Og, altså, jeg styrer alt. Det giver så meget at få lov at arbejde med helhedssygepleje på den måde, man gør på intensiv. Det giver rigtig meget at få lov til at koncentrere sig om sin patient og pårørende og dykke ned i, hvad er det for et menneske, der ligger i den her seng. Hvordan får vi ham eller hende godt igennem det her sygdomsforløb? Jeg passede en patient, og det var en ung kvinde. Hun var blevet alvorligt syg med en hjerneblødning. Vi havde kæmpet og kæmpet for hendes liv, så det var ret hårdt også for os alle sammen på det tidspunkt, man måtte erkende. Og hun står så ikke til at redde, men familien havde jo sagt ja til organdonation. Og det med ligesom så at kunne finde roen i at hjælpe familien med at tage afsked på en rigtig fin måde, og at hun endte med at give livet videre til 5 andre mennesker. Det var ret stærkt. Og der følte jeg i hvert fald, at jeg var med til at give det meningsløse en lille smule mening. Jeg har jo nogle kollegaer, der er guld værd. Det er nogle lidt meningsløse skæbner, vi nogle gange står med. Altså, vi på en eller anden måde bliver vi jo nok lidt war buddies, fordi vi ser bare det samme. Jeg er rigtig glad for musikken, jeg spiller cello. Sæt mig ned med celloen, det giver en eller anden god indre ro. Gør man lige falder ned, skuldrene de sænker sig. Det er også meget overvældende at sidde på en scene og spille for en andre mennesker. Så jeg tror, det at have trænet det så meget også nogle gange giver muligheden for at bevare overblikket og holde hovedet koldt. Og så er jeg jo meget glad for, at jeg har opdrættet Ruha og gravehunden sammen med min mor. Den der ubetingede kærlighed fra en hund, det er ret fantastisk. Det kan jeg også noget. Så at komme hjem til sådan en hel flok af glade hunde, ikke? Det er virkelig, virkelig skønt. Det hedder jo også sygeplejevidenskab. Det favner også samfundsvidenskaben, og det favner også naturvidenskaben. Det, at det er blevet et evidensbaseret fag. Vi gør ikke bare ting for at gøre ting. Altså, der er en grund til, at vi går så meget op i den grundlæggende sygepleje. Det er ikke bare omsorg, men det er rent faktisk også, fordi der er en videnskabelig forklaring. Det er jo også et speciale, der kræver lidt, og der er lidt hårdt, så man skal også passe på sig selv. Men det synes jeg også, at så længe man har gode kollegaer og nogle gode relationer, jamen så er jeg lige så glad for det om 25 år, som jeg er nu.